Velkommen til dig. Tak. Hvad hedder du? Jeg hedder Henry. Henry Gustafsson. Henry Gustafsson. Ja. Velkommen Henry. Hvad skal du lave? Jeg har udviklet et spil. Et spil? Shadow of Murder. Shadow of Mordor. Ja. Okay. Har det noget med Ringenes Herre at gøre? Ja, det foregår i Ringenes Herre-universet. Ringenes, okay. Når du løber rundt i et Ringenes Herre-univers, du løber rundt og jager et sværd i orket. Det kan det ikke ryge. Nej. Så det dør. Sådan er Daimyo. Jeg hørte, du har taget en ny trailer til spillet med. Ja. Første gang traileren blev vist her i tv. Okay. Skal vi se det? Det kan vi godt. Det gør vi. Vi ser traileren nu. Det er